Sivholm består af 43 unikke byhuse i flere forskellige størrelser. Alle med direkte adgang til vandet via privat træbrygge. De betagende kig til de mange kanaler, samt de hyggelige brygger ved vandkanten, ikke blot understreger den maritime stemning og følelse. Det følger helt naturligt med det at bo på Sivholm. Byhusene er udstyret med nogle af markedets bedste materialer og kvaliteter. Køkkenerne på Sivholm er fra Danske Multiform og er mere end blot et praktisk sted for madlavning. Det er et leverum i Superligaen med alt det bedste fra alle hylder og er det første rum, man møder, når man ankommer til boligen. Det er boligens hjerte, hvor man samles på alle tider af døgnet. Husene, som varierer i størrelse, har alle stort masterbedroom i delvis åben forbindelse med walk-in, samt to gode værelser. I boligernes badeværelser mødes funktion, design og nyeste teknologi i både vandhaner, brusearmatur og skabsmoduler på lækreste vis. Du finder gæstetoilet i stueplan og badeværelser på alle øvrige plan, inklusiv kælder. Underetagen i boligerne har mange anvendelsesmuligheder. Udover stort bryggers- og badeværelse, kan der eksempelvis indrettes fitnessrum, lejerum eller kontor. Hvert byhus har privat parkering i Sivholms P-kælder med direkte adgang til boligerne og egen gårdhave mod det grønne areal på midten af Sivholm og mod kanalen. Alle Sivholms byhuse har tagterrasse, og flere har også fine orangerier på toppen i forbindelse med tagterrasserne. Nærheden til vandet mærkes helt tydeligt på engholmene. De mange brygger, der anlægges, giver mulighed for ophold tæt ved vandkanten og for anløb af små både og kajakker langs flere af kanalerne. Enghave Brygge huser i øvrigt allerede i dag en af Danmarks ældste roklubber, Københavns Roklub fra 1866. Når udvidelsen af metroen med Sydhavnslinjen om nogle år er bygget færdig, med hele to stationer tæt på Sivholm, vil man på få minutter kunne komme rundt til alle dele af byen. Hvis du har nogle spørgsmål eller gerne vil have en personlig fremvisning, så kontakt os på engholmene.dk.